Så er vi på vej hjem fra Skive. Radio Skive. Altså, så er vi på vej hjem fra Skive. Det er perfekt. Ah, det synger de også. Ja. Det var lige været for radio. Ah, det var svært. Og der bliver bare aldrig grønt, der bliver aldrig grønt. Hvor langt er du rødt, mand? Sådan. Vi kommer aldrig over det her på vandet, Chris. Så det er bare kører sådan en grundvej. Jeg tror, de følger efter mig. De ved ikke, hvilken vej de ser. Film, film. Altså, der sker ingen skid, mand. Hvad sker der med den der drejepil der? Nå, stop. Kan man ikke... Hvad står nu af den lille, hvis du åbner der? Ja. Der kommer sådan en lille spræk. Så kan du sætte det i klemme, hvis du tør det. Hvis du tør.